Hjertelig velkommen til Eventyr. En vlog, som jeg, Anne-Marie og min kæreste Albert har, for at vise jer lidt, hvilke rejser vi tager på. Og den første rejse, vi skal på, det er i Tivoli, i vores eget hjemland Danmark. Vi glæder os super meget til at se en masse julelys og spise en masse lækker mad. Så følg med! Jul i Tivoli begyndte i 1994, men det var først i 1997, at hele Tivoli åbnede op til jul. Skal vi have nogle ristede mandler? Altså jeg vil sige, hvis det ikke koster for meget, kunne jeg godt tænke mig at tage en tur. Så hvor meget vil jeg ind og se julemanden? Ikke nok til at vinde en time i kø. Hvordan har I tænkt jer at brande hotdogs, så det passer til julen? Det er faktisk en fed problemstilling. Okay, prøv at se her. Der er faktisk en Christmas hotdog. Og jeg ved ikke helt, hvad er forskellen? Ja, det der red cabbage, rødkål, cucumber, flæskestøjsbrød. Det er lækkert. Vil du også have en? Hej. Hej. 2 varme chokolader med flødeskum. Yes, ellers andet. Nej tak. 80 kroner. Vil du også have flødeskum på? Der skal ikke flødeskum i den ene. Kunne I tænke, at det er sådan en julekop der, I kan få med hjem gratis? What? Ja, så ej, okay. Ej, men det skal vi da. Altså, så det er 40? Okay, ja. Det er en del af prisen. Okay. Det var mit første god jul i år. Tivoli sælger mere end 36.000 kopper gløgg i julesæsonen. Det er over 9.000 liter. Men vi kan ikke rigtig lide gløgg. Vi fik gratis julekopper med. Hvilket er lidt sejt, synes jeg. Beholder vi dem? Hvad siger du? Beholder vi dem? Worst case, så kan vi godt give dem i sådan noget adventsgave eller sådan noget. Det ved folk jo ikke. Det er super smart. Skål. Den er virkelig god. Lidt varm. Ristede kastanjer, det har jeg til gengæld aldrig forstået. Ristede mandler, det er lækkert. Ristede kastanjer, det er spøjst. Kastanjer, det bruger man til at lave kastanjedyr med. Ikke til at spise. Der var skålpande. Okay, det havde jeg faktisk ikke set komme. Det bliver en kæmpe reklamesøjle for dem. Nå. Hvad siger du? Nej, på skøjter. Nej, på skøjter, ja. Men også bare sådan, du ved, generelt. Og jeg synes jo kun, vi ser pæne ting. Det eneste tavle, jeg har sagt indtil videre, det er, at julemanden ikke er værd at vente en time på. Og ristede kastanjer er noget mærkeligt noget. Ej. Nej. Ej, pas på. Jeg ville ikke anbefale den her skøjtebane, den er super dårlig. Og det er mere fordi, at det får mig til at se ud, som om jeg er virkelig dårlig. Det vil jeg nok også have. Altså jeg kan godt overveje det lidt, men jeg tror, jeg har ikke prøvet den endnu, og jeg har ikke turet at prøve den. Og jeg tænker, hvis man skal prøve den om vinteren, så er der meget, der kan gå galt. Altså sådan noget med, at der er nogle af de der ting, der holder en op, som der ligesom stivner og knækker af eller et eller andet. I don't know. Der er meget, der kan gå galt, siger jeg bare. Apropos. Men altså generelt synes jeg, det er mega hyggeligt at være herinde, fordi sådan, alle folk smiler lidt til mig, føler jeg. Det er som om alle sådan lidt er i sådan godt humør, på grund af det er jul. Og altså enten smiler det til mig, fordi jeg har busset mig i næsen, eller også er det fordi det er jul. Jeg har ikke bestemt mig endnu.
Ikke særlig meget plads. Hvad koster det? Hvor står det henne? Det er lidt sejt. Det bliver lidt svært det der. Okay. Klar, start! Fabrik, det er nummer 7, nummer 5. Nå, nummer 5. Det er stadigvæk nummer 5, der er i kropsposition. Yes! Der er lidt tryk på. Her kommer nummer 5. Og vi er ved at bevæge sende. Her er nummer 7, nummer 5. Vi er ved der. Du skylder mig fodmassage, Albert. Nej, hvad vinder jeg? 10. Hvad skal jeg bruge den her til? Altså, jeg elsker jo den flyvende kuffert. Virkelig meget. Og jeg føler virkelig, det er sådan lidt af julen for mig. Men jeg kan også mærke på Albert, det skulle ikke i dag, han kommer derind. Ej, der er nogen, der har vundet noget der. Prøv at kigge på mig. Der er nogen, der har vundet noget. Jeg kan spørge ham, hvor han har vundet det henne. Det er lidt dyrt. Jeg kan se julelys. Der er kebab. Kebab. Hvad? Der er kebabskilt. Nej, gud. Det var fisk. Så ved man, hvor min hjerne er, ikke? Kebab. Kan du godt se det? Eller sådan en, ikke en duo, men sådan en pizzabrød. På afstand kunne du godt have lige en pizzabrød. Ingen ved, hvem der har opfundet flæskestegssandwichen, eller hvordan den blev opfundet. Men den blev for alvor populær i Danmark gennem 70'erne, hvor den blev en fast ting på grillbarer landet rundt. Og halleluja, siger jeg bare for det. Det er med ekstra fuld sovs og ekstra flæskesværd. Jeg når med så vel. Det er lidt tavligt det her, for jeg har brun sovs ud over det hele. Ups. Jamen, det er også tavligt, det bliver meget. Skål. Okay. Ej, jeg har du på lippen. Vi kan vlogge, så bliver også spise nogle vlogger, men så sådan, ej. Jeg tror ikke, man kan høre, hvad du siger. I starten var jeg glad for, at du sagde ekstra sovs, ikke? Ja. Det er lidt over meget. Jeg kan mærke, at al energien, den er nede i min mave lige nu. Så mine fingerspidser er sygt kolde. Og jeg har muligvis en smule ondt i maven. Hvordan var det? Den var virkelig god. Men Albert han bestilte med ekstra svær og ekstra sovs. Brun sovs. Elsker brun sovs. Det så rigtig lækkert ud, men det var også bare sådan halvvejs igennem, og jeg er sådan helt... Det var min julemandsdrøm. Hvis jeg ikke kan få julemanden, så må jeg få nisserne. Hans hjælper. Lidt træt, der var så lang kø, ikke? Altså. Jeg har stadig flæsk... Så mens jeg har flæskesvær i tænderne, så kan jeg jo sige farvel og tak for denne gang. Det var mega fedt, at I ville se med. Jeg håber, at I synes, det var underholdende at høre mig sige nogle mærkelige dumme ting. Og så se Tivoli om julen her sammen med os. Og så vil det betyde rigtig meget for os, hvis I vil klikke subscribe. For ligesom at hjælpe os lidt i gang. Fordi vi elsker at rejse. Og vi elsker at have jer med på rejsen.